Så nu kommer der lige en video på 2 sekunder. Så det vi skulle lige prøve at finde ud af, det var, hvorfor det her, det var, hvorfor står der sådan her? Hvad gør man så? Ringer til Google. React class component super deprecated. Er det sådan, man skriver til den? Yes. Understanding why super is deprecated in a React class. Godt. Top Stack Overflow question. I'm new to React. Got og det er det vi får. Yeps. Here's the warning. Props component any is deprecated TypeScript et eller andet. Yeps. It looks like the optional context parameter is deprecated because it refers to the legacy React context. Pre-version. Den der. Godt. Godt. You need super.props only if you gonna use this.props in the constructor. Otherwise, you can use super. Okay. Så der er en forklaring her, ikke? Han laver en class button, extends React component. Så laver han en constructor props. Og så kalder han bare super uden props, som... hvad kalder vi så det for? Parameter? Argument? Så kan han console-logge props og få et tomt objekt. Hvorimod hvis han console-logger this.props, så får han undefined. Så det som vi kan udlede af det må være, at hvis vi i det her arrangement skal bruge noget med this.props, så skal props være her, og ellers skal de ikke, tror jeg. Kan det være det? Der er... Så vi behøver ikke at skrive det begge steder. Props is declared, but its value is never used, står der nu her. Ja, det er det. Så. Nej. Men det virker ikke, hvis du fjerner props, så virker det ikke noget. Det ved jeg ikke. Refresh. Det er jo fint. Sådan, og så tager vi en lille rabbit. Skal vi tage Sammy? Loading? Nej, det kan jeg ikke. Der er ikke noget kun af. Kun tilbage, der er ikke noget. Nej, men Carl, det er ikke derfor. Det er bare nogle af dem har ikke noget. Hvis du går tilbage og tager hunden igen. Bare tage hund og hold bare som mænd, og så tage den over, for den har altid noget. Fatboy Slim har altid noget. Nogle af dem er der ikke dyr på. Så men det jeg tænker, det er, at vi efter pausen kommer der noget babel. Og så kommer der sammen hernede. Så nu skal vi lige igennem noget creating an image carousel. Så ikke nok med, at der skal være et billede, der skal være mere end et billede. Ja. Så jeg ved ikke, om vi blev så meget klogere på det der synes jeg altså ikke. Super. Du kan godt medgive, at det virkede, som når man fjernede props fra... This is a bug in JSLint.
The code obviously isn't using the måske adresserer han det senere. Og ellers så kan det være, hvis man vælger at dykke ned i class components, at man kommer til at forstå det på et tidspunkt, det skal jeg ikke kunne sige noget. Men nu er det pause.